Du skal lære lidt om adjektivernes gradbøjning. Og når man gradbøjer et adjektiv, så er det der, hvor man for eksempel siger klog, klogere, klogest. Og her på det her slide, der har vi et skema over, hvordan formerne lyder på spansk. Vi tager udgangspunkt i det adjektiv, som er caro, der betyder dyr, altså noget koster meget. I hankøn, maskulinum, singularis, ental, der hedder det bare caro, dyr, ikke? Hvis vi så gerne vil sige dyrere, så hedder det más caro. Hvis vi gerne vil sige dyrest, så hedder det el más caro. Man bruger gerne betegnelserne første grad, anden grad og tredje grad. De har også andre navne, som er positiv hedder første grad, komparativ og superlativ. Men vi kalder dem bare første grad, anden grad, tredje grad. Caro, más caro, el más caro. Det man så skal huske, det er, at selvom man gradbøjer, skal man stadigvæk bøje dem i køn og tal. Så hvis det adjektivet beskriver noget i hunkøn, så skal det selvfølgelig hedde cara. Grundformen hedder caro, og når det så er hunkøn, så ændrer vi det til a, cara. Så cara, más cara, la más cara. Og ligeledes skal man også huske tal. Så maskulinum pluralis hedder caros, más caros, los más caros. Og caras, más caras, las más caras. Det er egentlig meget simpelt. Nu vil jeg lige prøve at vise jer bare et eksempler på, hvordan man så bruger det i sætninger. En sætning kunne for eksempel lyde: La blusa es cara, pero los pantalones son más caros. Og det betyder så på dansk, blusen er dyr, men bukserne er dyrere. Så læg mærke til, at i første del af sætningen har vi bare den her første grad, blusen er dyr. Og så er det så, man gerne vil lave en sammenligning, hvor man siger, at bukserne er dyrere, og så hedder det más caros. Og læg mærke til, at det her er caros, fordi pantalones er hankøn flertal. Her hedder det cara, fordi bluser er hunkøn ental. Hvis man gerne vil sammenligne for eksempel en kjole og en nederdel, så kunne man sige, el vestido es más caro que la falda. Og det betyder så, kjolen er dyrere end nederdelen. Hvis man gerne vil bruge den tredje graden her, hvor man har den dyreste, så er det, at vi skal ind og bruge den her bestemte artikel. Det kan I godt se over i skemaet. Der er der de her bestemte artikler på. El, la, los, las. Så hvis vi skal sige, at Esmeralda er den dyreste butik i Sevilla, vil så komme til at hedde Esmeralda es la tienda más cara de Sevilla. Og læg mærke til, at det, der står i bestemt, er jo butikken, la tienda. Más cara kommer til at få den her betydning, den dyreste, og ikke bare dyrere, på grund af konstruktionen med la tienda i bestemt form. Ja, det kan godt være lidt forvirrende, men når man prøver det et par gange, så giver det egentlig god mening. I skal lægge mærke til, at når man gerne vil lave den her sammenligning, hvor man siger, at noget er dyrere, klogere, flottere osv., end noget andet, altså det her end, det er vores ke. Ordet ke kan rigtig meget, og det kan også betyde end. Yes, det var teorien. Nu kommer der nogle sætninger, som du skal prøve at oversætte for dig selv i dine noter. Sætningerne, de står her på dansk, og du kan bruge quizletten med alle tøjgloserne til at oversætte. Du må også gerne bruge en ordbog, men lad være med at bruge andet end det. En ordbog som max og quizletten, og prøv også selv at tænke, om du kan, måske uden de her ting. Så det jeg godt kunne tænke mig, at du gør nu, det er, at du pauser den her video, mens de danske sætninger står her, og så prøver du at oversætte sætningerne til spansk i dine noter. Du skriver dem simpelthen ned. Du skal ikke bare sidde og gøre det mundtligt, du skal skrive dem ned. Når du så er færdig med det, og har oversat de her 4 sætninger, så prøver du at starte videoen igen, og så hører du facit på de her oversættelser, så kan du sammenligne med dine egne løsninger. Men nu trykker pause nu og laver oversættelsen.
Yes, nu skulle du gerne have lavet oversættelserne, og nu går jeg igennem, hvordan at det skal lyde på spansk. Så hvis vi starter med den første, Carolina har den dyreste kjole på. Det første, vi skal være opmærksom på, det er, at det er den her 3. grad, vi skal bruge. Sætningen kommer til at lyde sådan her. Carolina lleva el vestido más caro. Så vi putter kjole i bestemt form, el vestido, og så kommer det her más caro bagefter, og det er både i hankøn ental, fordi vestido er hankøn, og det står i ental. Ja, nummer 2, Juan er gladere end Miguel. Den kommer til at lyde således. Juan está más contento que Miguel. Man kan også godt bruge es. Det er 2 lidt forskellige ting, man udtrykker, men pyt med det. Juan es más contento que Miguel. Der har vi den her 2. grad, hvor man sammenligner to forskellige ting, 2 forskellige personer her, og vi bruger det her que som et n. Contento, hankøn ental, fordi Juan er en fyr, hankøn, og han står i ental. 3. sætning. Omar og Alicia er de sjoveste elever i klassen. Her skal vi passe på at huske, at det her de sjoveste, det er flertal nu, og det skal bøjes efter elever. Den kommer til at lyde sådan her. Miguel y Alicia son los alumnos, eller los estudiantes, det er lige godt, más divertidos de la clase, eller en la clase. Man vil nok sige de la clase, men det er okay, hvis du har skrevet en la clase. Der har vi den her 3. grad, altså hvor man er sjovest, og derfor los alumnos más divertidos. Ja. Sidste sætning. Anna og Lucia er smukkere end Eva og Teresa. En latterlig sætning i øvrigt, men vi kommer også til at skulle læse en latterlig tekst, der har lidt samme budskaber, men bær over med indholdet, okay? Anna y Lucia son más guapas que Eva y Teresa. Der skal vi passe på at bøje guapo i hunkøn flertal, fordi Anna og Lucia er 2 kvinder, og der er 2 af dem, derfor flertal. Ja, det var det.